Siden 1922 har vi styrket verdens fattigste i deres kamp for et værdigt liv uden sult og fattigdom. Vi ønsker en retfærdig fordeling af klodens ressourcer. Vores kerne er dansk, og vi er solidt forankret i skandinavisk medmenneskelighed, der bygger på kristne værdier. Når det gælder nødhjælp, er uddeling af mad ikke nok. En fisk er hurtigt spist, og hvad så? En fiskestang derimod kan gøre en familie selvforsynende. Men vi hjælper også med et fisketegn, for uden retten til at fiske, gør stangen ikke meget gavn. I det hele taget går vi ind for at hjælpe mennesker, så de kan klare sig selv. Vi redder liv, når katastrofen raser. Og når konflikter driver folk på flugt, står vi klar til at hjælpe. På længere sigt arbejder vi for at skabe udvikling og robuste samfund, så de fattigste står stærkere, hvis katastrofen skulle ramme igen. Samtidig bekæmper vi ekstrem ulighed, fordi undertrykkelse og diskrimination står i vejen for udvikling. Alt, hvad vi gør, handler om at styrke verdens fattigste. Vi støtter millioner af mennesker over hele kloden i kampen for et værdigt liv.